Med krydstogtskibet Millennium i baggrunden er vi her kommet til Shanghai, godt nok i regn og tåge. Shanghais areal er cirka halvdelen af Lolland. Men alligevel er man cirka 25 millioner mennesker samlet her. Shanghai er jo Kinas folkerigeste by og Kinas økonomiske centrum, men i skarp konkurrence med Hongkong. Jeg ved ikke rigtigt, om vores arbejdstilsyn vil godkende et stillads af bambusrør. Shanghai er jo den mest kapitalistiske by i hele Kina. Ellers er det meget sikkert at bevæge sig rundt på egen hånd. Det værste det er de der langfingfang. Små tyveknægte. Shanghai har også sin egen dialekt fra rigskinesisk. Som vi kan se her, er der mange forretninger, der har opråbere stående ved indgangen, simpelthen for at lokke folk ind med gode tilbud. Forretningsmæssigt, så skal man ikke lade sig invitere på te eller noget andet nogen steder. Så kommer man ikke ud, før man har købt noget. Som andre steder i Kina er det hele jo blandet med nyt og gammelt lige op ad hinanden. Selv kinesere, der bor i mindre pæne områder, er rimelig pæne i tøjet. Man gør lidt ud af sin påklædning hernede alligevel. Man vil gerne præsentere sig godt. Billederne her fra den gamle del af Shanghai, de taler jo helt for sig selv. Når man ser disse billeder her fra den gamle bydel i Shanghai, så er det svært at forestille sig, at en lejlighed hernede, bare på 50 kvadratmeter, skulle koste i snit 2 millioner kroner. Det kan godt være, det er lige uden for det område her. Og så er der lejlighedsbegrænsning. Man kan maks købe 2 lejligheder per CPR-nummer. Og derfor bliver nogen faktisk skilt for at kunne købe en ekstra lejlighed. Og så kan man også kun låne penge til den første lejlighed. Skal man have en lejlighed nummer 2, så skal pengene falde kontant. Fordi der er jo en del af åbenbart, der har pengene hernede. Så er vi kommet til den mere moderne del af storbyen. Vi er på den store her kendte handelsgade, som hedder Nanjing Road.
Som i resten af Kina, bortset fra Hongkong, så er der ikke mange ting, der er skrevet på engelsk. Her i Shanghai og i Hongkong, det er nok nogle af de eneste steder i hele Kina, hvor man kan risikere at møde nogle kinesere, som bare kan en håndfuld engelske ord. I Beijing boede vi på et internationalt hotel, og vi kunne ikke engang forklare dem nede i caféen, at vi ville have en kop kaffe, og vi skulle have mælk og sukker til, det var helt umuligt. Hvis man vil have bil her i Shanghai, så må man købe sine nummerplader på auktion, og de koster mellem 50.000 og 90.000 kroner. Hernede kan man også godt få et klip i kørekortet ved overtrædelse af færdselsloven. Har man brugt alle sine egne klip i kørekortet, så kan man måske lave en aftale med naboen, fordi man må gerne bruge hans klip mod betaling. Det er meget overraskende at se, at der kan ligge en og sove på gaden her. Det er jo et utroligt overvåget samfund. Der er kameraer op, det er der også i andre store byer, men de er væsentligt mere overvåget her. Det ligner så en kineser, der har været med i filmen Abernes Planet. Så er der lige ved at blive lavet modelfoto af moden i dag her i Shanghai. Så er vi nede ved Hangpu River, som går lige igennem Shanghai by. Området vi ser over på her, på den anden side af floden, det kalder man The Bund. Og det er faktisk det dyreste sted at bygge i hele verden. Det er nogle af de dyreste kvadratmeterpriser, der findes i hele verden. Det er godt nok synd, at vejret er sådan i dag, fordi man kan ligesom fornemme, hvor flot og hvor farverige man har bygget derovre. Det er jo helt fantastisk. Her kan selv Manhattan i New York ikke være med. Alt hvad vi ser derovre på den anden side af floden, det er bygget siden 1990. For indtil da, der var hele området rismarker. Det fortæller lidt om den udvikling, Kina har været igennem de sidste 20 år. Sidste aften i Shanghai var vi så inde og se et utroligt flot show med nogle artister her og motorcykler i dødsdronen. Men det er første gang, vi har set med 5 motorcykler inde i dødsdronen på en gang. Det er så bare 3 motorcykler til at starte, men flot er det virkelig lavet. Og her sidder 5 motorcykler på en gang. Det er godt nok præcision. Så går turen af der mod København over Helsinki. Men her er vi stadigvæk over nogle kinesiske sneklædte bjerge. Og her er vi så ved landingen. Gør klar til landing i Helsinki.